Og det første er enten sursakker eller frutti. Jamen, bon appetit. Sursakker eller frutti. Ja. Jeg tror, jeg skal sursakker det her. Jeg synes, det er så slemt. Yes. Nej, det er, jeg tror ikke, far vil Og det går. Hvorfor kæmper I sådan? Jeg græder. Den var da god. Men kaffe er nok lidt. Men lige med krydset før, hvad jeg har med mig. Nej, Brian han sagde det også i videoen, og så kom det lige pludselig et par. Ja, og den der spytter flest ud, tag. Den der brækker sig helt sammen. Så jeg skal se, hvad næste er. Nej, det smager stadig Nej, så det er sokker. hundefod og omelet. Vi kalder hundemad eller chokoladepudding. Chokoladepudding. Det er i hvert fald ikke chokoladepudding. Nej. For helvede! Ej, det er jo hundefoder. Ej, hvad laver I? Hvad er det, I drikker? Hvorfor skal I drikke sig? Fordi vi vil spise hundemad. Ej, vi sidder og fortæller det, folk klar. Det kan du da godt lide. Hold op, det var da ikke Ej, det er ulækkert. hundemad. Det var da ikke ulækkert. Ja, det er godt. Så er vi ud og sidde fra jer. Ja, tak for i dag. Selv tak. Ej, folk, I lugter. Hvad er hundemad? Okay, den næste. Med hvide. Ej, jeg kan stå med det. Rødden æg eller smør popcorn. Smør popcorn. Det er også klart. Det er en god en nu. Omkring. Ej, jeg brækker mig. Ej. Hvad var det? Rødden æg? Jeg har aldrig smagt noget værre end det der. Føj! Ej, den er der stadig. Det er en god en, eller hvad? Skal vi ikke springe op til den blå nu? Hvorfor? Det er tandpasta eller blueberry. Ja, lad os tage den først. Jeg skal have en god smag lige nu. Det er en blanding af hundemad. Ej, det smager bare. Okay. Tandpasta. Okay, tandpasta. Hvad var det andet? Vi har kun fået de Hvad var dårlige det sider. andet? Blueberry. Fra tandpasta. Vi har kun fået de dårlige sider. Ja. Har du fået alle dårlige også? En. Så det var den der. Jeg fik godt nok hundemad, men jeg spiste den. Og du dejligt det der. Rik, vi skal egentlig have flere af de blå her. Og kæft, hvor stinker her. Ej. I har det godt. I lige måde. Så kan du gå til Freja, så kan vi lave Det er rødden æg, du kan lugte. Ej. Babyblæ eller kokosmad. Hvad? Babyblæ eller kokosmad. Nej, du tager din egen række af. Nej, jeg hopper rundt omkring. Jeg har virkelig ikke lyst, mand. Nej, Freja, hun sidder også herinde og er ked af det. Nu. Tag min. Nej. Så tager jeg din næste. Nej. Røde servietter. Hvad? Det er baby white til røde servietter. Nå. Det har jeg også fået. Okay. Nej. Bare. Jeg ved det ikke. Altså, nej, det ved jeg, det var sådan smager kokosmad ikke der. Ja. Nej, det var det godt, men jeg videre den her. Er det kokosmad? Det tror jeg. Det er den uden prikker. Det er nyslet græsstrøg. Eller
Eller nej. lime. Åh, det kan ikke være så. Hvad skal man? Græs. Nyslået græs, ja. Ja, det Du er lavet for nyslået græs. Purløg, ja. Ja, der står også lime. Nyslået græs. Nyslået græs. Må ikke helt beslutte mig. Var det ikke så? Nej. Nej, det kan også blive lidt. Jeg synes, du hopper den orange over. Det er godt, det kan sige. Det ved vi heller ikke selv, hvor vi spiser det. Fordi vi er dumme. Bussemænd Nej. eller pære. Vil du også have en? Og husk, Nej, det er så. nu kan jeg den. En og anden. En, ad. Bussemænd. Ej, hvor er I da smarte. Jeg siger godt, at bus med ind i det. Det var i hvert fald ikke sådan godt. Skal vi blande den her bagefter? Nej, jeg skal have mere cola. Hvad er den sidste? Bræk eller peach. Opkast eller fasten? Skal jeg have min egen? Jeg skal lige ud. Jeg tror ikke, det var så voldsomt. Ja, jeg tror, den her der bliver slået. Jeg synes, det er voldsomt, fordi at man kan lugte det. Vi skal opkaste det her. Ej, så brækker I jer. Gå ud på toilettet og spis dem. Ej, jeg mener Bare det. klam at kigge ned i. Ja, helt vildt. Nå, en. Så. Nå. Ej, det er fandme løgn. Ja, og du tog min! Nej, hun tog den i midten. Har du fået fasten? Jeg kan ikke rigtig beslutte mig. Kan du løfte den? Er det? Det var lidt færdigt. Hvad er det? Ej, du skal ikke sidde med hende, hvis du skal ud og brække sig. Okay, klar. Du vil gerne lære ved dig. Nej, det kan jeg ikke. 1, 2, 3, 4. Fersken. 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 Ja! Ej, hvor er I nogle Så har det nok været dem med pletter, der var færdige, og de andre, der ikke var. Skal du mærke. Fersken. Helt klart fersken. Nå? Det vil så sige, at jeg vandt. Har du ikke fået nogen ud? En. Per, han har 3. Det er også. Eller, ja, 4. Har du 4? Hvad fanden har du stået ud? Nå, det er en af 2 dage. Ja, det er du. Har du 3? Så er du nødt til at tage en valgfri dernede, Mika. Og så afgøre. Og så vælger jeg en til. Far, far! Nej, vi stikker bare hånden ned ad Nej, tanken. det Jo. vælger jeg ikke. Jeg kigger sådan her, så vælger jeg en. Ej, jeg tager den ikke ind i munden. Jeg kigger ikke. Vi vidste det kan være. Jeg så det, jeg gider ikke. Må jeg godt? En orange, eller hvad? Jeg tror, det var æg. Det er sådan noget. Nej. Må jeg se din så? Så, ind i munden. Det er snyd. Se nu stille ind. Nå, kom. Enten er det, du se, hvad det ellers skulle være. Nej, Ind med den. du har kigget på farven nu. Hvis du Det så tror jeg helst får ikke, jeg hundefoder igen. Jeg tror, jeg kan bide vådservietter. Yep. Jeg tror ikke, at blive Bid nu. Okay, vådservietter, det er jo ikke. Ja, det er hundefoder. Jeg er glad for, Så at Freja, nu er vi færdige! Nej, lad hende lige vente. Nå, ikke nu. Ja, så er der munden. Freja, nu! Så kan du komme, Freja. Ej. Ej, hvor er I der nogle fatnæsser. Så har du tabt. Nej, det gjorde Nadine. Og jeg troede, at det stod mig, at du skulle brække sig først. Ej, det For jeg kan ikke have noget overhovedet. Åh. Noget. Og den værste var der røde æg.
Nej, hun er Hun er fået. meget speciel. Nej, der Nej, er Nej, æg. rødden æg, må det være, ja. Jeg er rødden af. Og så hundefoder. Og så er jeg kun fået gode. Har du kun taget gode? Ja, Så er det sgu da også derfor. Jeg har fået hundefoder, og så fik jeg rødden æg.